Hvis der er den mulighed ved min død, at jeg kan blive afhentet, når vi har storskrald. Det har vi den første tirsdag i måneden. Da jeg ikke ønsker en gejstlig begravelse. Jeg ved, at storskrald skal sorteres, men det eneste metal, der findes i min krop, er i mit gebis. Så frem det tages ud, skulle jeg kunne afhentes med storskrald. Hvis dette ikke kan lade sig gøre, ønsker jeg at blive begravet liggende fladt på maven. Når jeg ønsker dette, er det fordi, der står i Johannes' åbenbaring, at ved dommedag vil alle blive omvendt. Og da jeg er meget nysgerrig af natur, vil jeg gerne se, hvad der skal ske. Kærlig hilsen, Geo Otto. Sådan her. Den kan du godt bruges. Prøv lige at sætte den her. Jeg tror, hvis vi prøver at sætte nogle pøntelister på, så bliver det sgu lige ikke så tosset. Prøv lige at holde den her gang. Havde han slet ikke nogen penge, den gamle? Tror I overhovedet, det er lovligt, det her? Jeg tror, det bliver for dyrt. Så bruger vi sgu da genbrugsbrædder for resten af pengene. Det er noget med 7,5, vi skal have en her, cirka, ikke? Sådan her, ikke? Så skulle den være der. Det er bare lige at skåre det sidste her. Du må ikke håbe, at man spræller for meget, så ryger siderne altså. Den er fint. Jeg har bare lille. Ja, det ser da også fint ud. Ja, den skal højere op her, så sparker han den af. Så. Helvede har de tænkt sig her. Det er skala. Hallo. Tror vi skal ringe til politiet? Ja. Vi lader den stå. Ej, det er altså godt gjort, så de ikke tager den med. Hvad fanden gør vi nu? Ja, de har da taget blomsterne. Ja. Jeg vidste, det ville gå galt, det her. Men tror du ikke, at vi kan... Kan vi ikke så ikke køre med det selv, eller sådan noget? Du siger sgu noget. Du har altid mange gode idéer. Det er da det, vi gør. Ja, vi kan sgu altså, ved du hvad? Nej, stop lige lidt. I ved godt, at omgang med sådan nogle lige, det er altså usømmeligt. Det kan give op til 10 års fængsel. Ej, kom on. Der er sgu da ingen, der lægger mærke. Vi kan sgu da putte den ind i bagagerummet. Kan vi ikke gøre det? Det vi gør. Ind i bagagerummet, der kan der sagtens være et bagagerum. Det er det, vi gør. Ved du hvad, jeg fik så sgu en bil. Okay. Jeg synes altså, det er lidt risikabelt, ja. Det her. Altså, jeg siger bare en ting. Jeg skal ikke ind og ruse trommer. Nej. Jeg kan bare ikke holde nogen steder. Det er et stort brandbart. Det er et stort brandbart til højre. Tror du, vi skal gøre det? Ja. Jeg tror, jeg kører lige
Er det koldt lige derovre til højre, bag trailerne? Nej, vi kører bag ham der. Her. Skal vi ikke tage den op her, Peter? Hvad er det med det der? Vi skal jo bare af med den jo. Det er godt smut. Må væk? Nej, det kan du ikke mene. Ved jeg sgu ikke. Gør han det? Nå, men altså, hvad gør man? Hvis ikke, så må vi sgu brænde ham af eller sådan noget. Vi kan da finde en plads at brænde ham af. Skal jeg lære kål? Ja, hvorfor ikke? Det er sgu da nemmere, at vi kører ned i havnen og smider ham i havnen. Den er da tung nok, den vil gå til bunds lige med det samme. Det tror jeg sgu ikke, den gør. Den er jo lavet af træ, mand. Altså, går den sgu da også til bunds, gør den ikke? Nej, det flyder jo. Jamen, ham indeni. Ved du hvad, hvis nu vi kører, så finder vi på noget. Ja. Okay. Vi skal bare gøre et eller andet, sådan, så folk ikke ser dig, for jeg kan sgu ikke lide, at der er nogen, der opdager det. Ej, det er sødt, at opdager det. Det har de gjort for længe siden. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Hvor er vi fandme af med den? Skulle der lukket her? Nej, du sagde, du havde en aftale. De er lukket? Nej. Vi kan ikke komme ind. Hvad gør vi så? Det ved jeg sgu ikke. Hvad fanden skal vi gøre? Der er jo ikke et øje der. Det ved jeg sgu ikke. Kan vi ikke bare smække ham her og donere ham? Ja, de kan jo se, der er kommet en ny kunde, når de kommer. Ja. Det synes jeg lyder rigtig smart. Lad os deponere ham her. Ja, det kan vi sgu da sange. Ja, han lugter, og der kommer en våd plet. Nej, vi bliver nødt til at køre videre. Okay, så tager vi ham med. Hvor kan vi hen? Det ved jeg sgu ikke. Der er grønt lys. Bare kør frem. Det er da noget underligt noget, det her. Jeg har altså ondt i maven. Hvad skal man? Er der ikke nogen, der kan hjælpe? Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg kan ikke høre, hvad han siger. Hvad siger du? Prøv lige at spørge, hvad han siger. Prøv lige at spørge, hvad han siger. Vi skal gå derind og snakke med dem eller et eller andet. Hej. Hvad kan vi gøre med jer? Vi skulle bare af med en kiste, det må vi, eller hvad? Jo. Men vi har nogle presseansvarlighed. Det er jo ikke, fordi vi ikke vil hjælpe. Nej, vi må ikke. Nej. Vi vil lige skøre spurgt. Ja. Det var da også irriterende, hva'? Det var nogle meget flink, synes jeg. Alligevel.
er da egentlig et meget smukt sted at begrave ham. Skal man ikke spørge om lov? Spørge om lov? Til hvad? Til at grave ham ned? Nej, nej. Hvem fanden skulle du også ringe til på en søndag? Og hvis du endelig ringer, så skal du stå på ventetone og formularer. Nej, vil der være glemt det. Lad os simpelthen færdig. Der er heller ingen, der opdager det alligevel. Nå ja. Nå, vi har i hvert fald opfyldt hans sidste ønske. Ja, det har vi vel. Fordi han blev også begravet på... Ja, vi lagde ham på maven, ikke? Jo, vi gjorde. Vi lagde ham på maven, som han ville have. Nå, så er det jo i orden. Ja. Ja. Nej, for fanden. Men nu? Vi har glemt at sætte gebisset ud. Ej. Nej. Det er altså ikke nogen, der opdager. Vi lader simpelthen. Nej, men er du klar over, hvor lang tid sådan noget om at få gå? Det kan godt være, at han forsvinder i løbet af kort tid. Men tænderne, så ligger de bare der og klapper. Ja, vi lader skynde os, hvor det dækker til. Så lad os det overstå. Det er der ikke en kæft, der finder ud af. Nej, det er selvfølgelig også kun os, der ved det. Ja, ikke også? Jo. Skal vi se, hvor det dækker til? Og ingen vil vide, hvad de træder på, når de kommer her igen. Nej, det er vi nok glade for. Ser der meget godt ud nu. Ja. Ja, det synes jeg. Ja. Okay. Ja. Jeg vil sige, vi har gjort et godt stykke arbejde, men hold kæft, hvor var det hårdt. Nu skal vi hjem og have nogle kolde bajer og en god frokost. Det synes jeg var en rigtig god idé. Hvad synes I? Jo. Er det ikke det? Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Ja. Og vi betaler selv. Ja. Sådan. Nej, jeg går og venter på, at du siger noget. Du siger ikke en skid. Så hvor skal du sætte håndtag i hende? På siden. På siden. Det gør vi da. Tænderne, så ligger de bare der og klapper. Det kan man ikke med det. Det er også rigtigt. Hvad fanden er der kommet til nu? Du skal ikke begynde at sige det, men det står og optager for fanden. Hvad er det, du lavede? Har du læst med en stress? Ja, der står vi laver en kunde, når de kommer. Det er kæmperne at køre. Ej, det der skal lige klippe. Han er da blevet begravet på mig, jo. Det var så ikke der. Nå, fordi han har sagt denne formular, og så skal jeg sige det med, at han er det mindste. Du skal kun sige, at vi har skudt dig i det mindste op i den sidste ønske. Nå ja. Undskyld. Og så lad være at kigge i kameraet. Ja, jeg kigger på dig. Jeg synes, det var godt dengang. Nu har alle set, hvordan jeg har det. Jeg skal ikke have sagt noget. Nej. Jeg synes, det var godt. Jamen, det var skide godt her, hvor du lige kom til at lave, det kom i ud, det var skide godt, og Hans siger, hvad fanden der er lukket, og jeg står også en god vinkel, kan jeg se, og sådan noget. Så det var skide godt. Skal vi sige det godt, så? Ja. Det skal Spielberg se, det her. Der er ikke noget.
Det er fantastisk.